Spitfire P370 er en universal krudtdreven boldpistol til hurtig fastgørelse af kabler, regler, forskalling, isolering og andre lette og mellemtunge emner i stål og beton. Maskinen er udstyret med regulerbar slagkraft, som går op til 350 joule. Trods den høje slagkraft vejer maskinen blot 2,8 kg. Spitfire P370 har automatisk slagkolbereturnering, og maskinens ergonomiske vibrationsdæmpede konstruktion sikrer et godt arbejdsmiljø. Maskinen skyder med løse skudsøm i længden 15-70 mm og båndede skudsøm i længden 15-60 mm. Med Spits store sortiment inden for tilbehør til fastgørelse i stål og beton er du sikret fleksibel anvendelse af dit værktøj. Maskinen aktiveres ved hjælp af krudt, der findes i forskellige typer, alt efter hvilken slagkraft der skal bruges til det pågældende materiale. I databladet for Spitfire P370 kan du finde en oversigt over hvilke skudsøm der kan anvendes i det enkelte underlag, og på bagsiden finder du en oversigt over tilbehøret til de forskellige opgaver. På den måde sikrer du dig, at du altid kan finde den optimale løsning til din opgave. Skal vi f.eks. fastgøre en 45 mm rigel til et betonunderlag, så kan vi ved hjælp af databladet finde et passende søm. Da underlaget af beton, vi skyder i, er temmelig hårdt, så vurderer vi, at vi skal bruge et SC9-søm i længden 70 mm. Vi lader værktøjet med den røde krudt og justerer slagstyrken ved at dreje på hjulet, så slagstyrken står i midten af skalaen. Så laver vi et prøveskud og ser, at sømmet sidder fint, og der ikke er behov for efterjustering. Så let kan det gøres. Kunne du tænke dig at prøve Spitfire P370, så er du velkommen til at kontakte ITV Byg for at booke en tid til en demo. På hjemmesiden spit.dk kan du finde yderligere oplysninger om Spits produktprogram.